Goddag og rigtig hjertelig velkommen til mit navn, det er Karsten Kramme. Jeg håber, at jeres dag den er lige så fabulous som min. Eller i hvert fald bare en lille smule bred, fordi der hænger en kæmpe stor sky lige her over vores bundegård. Det er mega mørkt. Klokken den er 6.34, vi er lige stået op. Og det er regnvejr. Men er vi kommet til dag nummer 3 her i vores lille No Man's Land Sanctuary, hvor vi er stukket af fra vores onkel for at se, om ikke vi kan tjene os en god shot knaster i forhold til eventuelt og komme videre med det her så vi kan komme hjem igen, eller vi kan blive sat sammen med vores kone, så vi kan se her, så vores kartoffelmark her, og den er faktisk allerede super duper fantastisk. Ej, kan I komme væk, I skal ikke være i min mark, jeg er væk med jer, ja, men du er måske ikke så super smart at flyve op der, det tordner heldigvis ikke, men der er begyndt at komme kartofler, men jeg skal være lidt om at sige, jeg synes de her spor, de her sprøjtespor her, de er godt nok noget, der er mange af dem på den her mark her. Og jeg ved ikke lige helt, hvordan det var ledes, men sådan lige umiddelbart skal fortolke på det. Det må vi lige se til. Men vi skal have givet marken noget kalk, og så vidt jeg husker, så skal vi også have givet den noget mere fertilizer, fordi det trækker den, så vidt jeg lige husker til. Hvis vi lige fjerner det der lime der, der kan se, der er også kommet en lille smule ukrudt der, der kommer en lille smule ukrudt heroppe. Hvis vi lige fjerner lime, så trænger den her marker, den trænger til at blive fertilized en gang til, og det gør den her nede også, der skal også fertilize en gang mere, og så skal den have sådan noget lime, og så er den good to go. Vi skal have sået på det stykke mark herover, der skal vi lige have sået et eller andet på, eller der skal vi have sået kartofler på, sjovt nok også, ligesom vi har sået kartofler på den her, så skal vi have sået kartofler på den her mark herover. Så der, vi må lige se til, hvor meget vi når i løbet af det her afsnit der. Men først og fremmest, så skal vi have kalket de to marker, den der mark og vores barley mark deroppe. Og nu kan jeg ikke huske, hvad det er, vi har i den her, men det var fertilizer. Så vi skal først og fremmest, så skal vi lige have tændt noget lys, som vi ser der. Så skal vi have tændt kalorius, og så skal vi lige finde et sted, hvor vi eventuelt kan, jeg ved ikke, gade, om det er et godt sted det her, eller om det bliver noget værre rod. Fordi vi burde kunne købe, lime ind i en af de der bygninger derovre. Og så må vi lige se til, om der er noget andet, noget vi sådan lige skal have styr på undervejs. Jeg tænker, vi kører lige over på den her side her, så sætter vi det lige her. Så skal vi lige have det der, fordi det kan jeg ikke huske, hvad der er for en i. Sådan der. Så skulle det meget gerne blive unloadet. Så står det over. Og de bliver pakket ud som sådan ordentligt i nogen her for en gang skyld. Så det er sådan set ikke så rigtigt der. Så er der i hvert fald fertilizer i den, så vi kan komme i gang med at fertilize på et eller andet tidspunkt. Og så kører vi herhen til, og så spurgte vi ind i den her. I den her bygning her. Og hvis vi så lige trykker på N, så kan vi R. Og så kan vi tage lime, og så siger vi, ja tak, vi vil gerne have en masse lime, fordi vi skal bruge noget lime til vores marker. Og når vi lige vil have gang med lime, og jeg tænker sådan set faktisk, det er fint nok, at vi gør det, mens det er regnvejr. Fordi at, okay, det koster 575 penge for at få 3.200 liter lime, så det var ikke så ringt da. Spørgsmålet er om, at det kan vi nok godt, hvis vi nu kan finde et sprøjtespor her, som passer, så nogenlunde okay. Og hvis I nu rigtig godt kan lide de her farmingsimulerende videoer, så kan I jo vise det sådan relativt nemt ved lige at smide videoen her et like. Og hvis I har nogle kommentarer eller et eller andet til det, som vi sidder og foretager, så er I naturligvis også som altid rigtig hjertelig velkommen til at komme med dem. Og hvis I er spredt nyere til min kanal, og I kommer til, fordi vi så spiller farmingsimulerende, så er rigtig hjertelig velkommen til at huske nu endelig at trykke på den der lille røde knap, hvorpå du står abonner på. Og når jeg trykker på den, så husk også lige at trykke på klokken lige ved siden af, for så får I nemlig en besked, hver gang der kommer en ny video fra min side. Det synes som om, det er sådan rimelig okay. Så får vi smidt noget lime på den her, så kan vi køre og smide lime over på marken derovre. Med hensyn til at smide lime, så er det sådan set faktisk fint nok, at det regner. Fordi at lime her, det skal sådan ligesom opløses, og så synker det ned i jorden. Så det, at det regner, det er sådan set faktisk ikke så ringe. Jeg kan huske, min far, han smed sådan noget lyserødt, noget et eller andet, noget på græsplæne derhjemme. Så når at, han havde smidt kalk på marken, eller hvad det var, fertilizer et eller andet art, på vores græsplæne, så fik vi alle sammen lyserøde fødder, når vi rendte rundt og spillede fodbold ude i haven. Så det var ikke noget, han fik sådan super mange pluspoint for. Det gik forholdsvis hurtigt med lige at få sprøjtet den der del der til, så hvis vi nu rammer den her, skal vi så satse på, at det også er rimelig okay i forhold til, at vi får dækket det sidste på marken her. Jeg tænker, vi kører ind i det her spor her, og så kan vi lige... Det bliver selvfølgelig en lille bit smule mere mudder, når det regner, men det skulle meget gerne hjælpe. Og så der, så fik vi også smidt det her på. Vi får også lige græsset ud over ved nabogrunden derovre. De får også lige lidt kalk, så det er sådan set fint nok. Så der, så... husk at bremse for Severinsen der. Så der, så er der kommet lime på, så burde den her mark her, så skal den sådan set bare have sådan noget fertilizer. Og så, den, så burde den være super duper optimal og op at køre. Så trykker vi lige på den der, så skulle vi gerne
Okay, vi har lige misset en lille stribe over det der side der, men skal nu med det. Så skal vi finde ud af, hvordan vi eventuelt skal fjerne ukrudt. Fordi jeg kan se, at det ukrudt, vi har herhen nu, det er sådan noget langt ukrudt, så det er sådan set lidt noget gøj. Det skulle vi have fjernet i går aftes, men i går aftes, der blev det mega meget mørkt. Så derfor så var det mega svært at se ad, hvor det var henne af det der ukrudt der. Men nå, det er der ikke noget godt ved. Det er der ikke nok godt ved, at nu har vi fået langt ukrudt. Så man må håbe på, at der ikke kommer alt for meget mere. Men ellers, jeg forestiller mig lidt, at vi måske skulle sørge for, at vi kunne få fat på en weeder. Fordi at weederen vil være noget kun smartere til at køre og, ukrudtsbekæmpe med. Eftersom at den, at den ikke er så hissig i forhold til, det andet. Så må vi lige finde ud af, jeg tror lidt det, jeg tror vi tager det her spor her. Så kører vi herind i det der spor der, og så trykker vi på B, og så trykker vi på 3-tal, og så siger den godt nok, at vi ikke har access to this land, men vi har access her, det er fint. Jeg tænker, det gør ikke så meget, at det kommer helt ud til kanten på den her side, fordi der er også et sprøjtespor derovre, som gør, at, at der ikke er så voldsomt derovre. Udover at vi selvfølgelig lige skal have tilpasset den her mark her, og vi skal have tilpasset det der stykke mark derovre, og vi skal have, så tænker jeg sådan set faktisk, at at så vi vil være der på markerne, og så skal vi til at begynde at kigge på, hvordan vi kan, forbedre og udvide det her farming-ting, vi har gang i. Det vil være, det synes som om, det vil være forkert at køre ind i det der spor der, så jeg tror, vi kører lige lidt længere, den her retning her. Og så kører vi herhen til, og så tror jeg, hvis vi nu rammer sådan nogenlunde, hvis vi nu rammer her, så tror jeg sådan set, det er fint nok. Og så længe det vil, så vidt jeg husker, så længe det er småt, så er det sådan set okay at køre oveni. Det ser ud som om, det var bedre det der. Så er der, det var vist lidt bedre. For græsset også lige lidt kalk. Det kan det sikkert godt tåle. Det er ikke så slemt med kalk, som det er, når vi kører og sprøjter med herbicides og sådan noget. Fordi det er jo giftig stads, har jeg fået fornemmelsen af. Og det skal vi allerhelst undgå at få for meget af. Kæmpe helligdag der. Så er der lige sammen, mand. Så er der uopsigt, så får vi lige vendt kalorius en gang til, så skal vi køre op igennem det her. Jeg tænker, hvis vi nu angriber den sådan lidt fra det her hjørne her, så kan vi lige lave et swing. Så håber jeg, at vi får taget det hele med. Så er der der, og så svinger vi lige, og så svinger vi til den her retning. Og så kører vi ellers bare derudad. Så er der der, så er der ved at være kalk på den her mark også. Vi må hellere lige køre op, og så lige... Vi har altså godt op, altså vi har crops destruction på, hvis I de tvivler. Vi har den på, den er her. Så jeg tænker, at det er fordi, at de er i første gro-stadie, eller hvad vi nu skal kalde, at de ikke bliver kværket. Så det er sådan set fint nok. Vi tager lige den stribe her også, fordi det duer ikke, at der ikke er kommet kalk der. Sådan der. Den var alt for stor til, at jeg vil acceptere det. Det er mere dem, der er ude i kanterne af markerne. Det er sådan mere, der var lige tre. Det er lidt mere spiseligt. Der var lige tre mere. Ja, det går godt. Der ligger træer over det hele, fordi vi skal selvfølgelig have kigget lidt mere på den der skov der. Og så skal vi have rettet det lidt op, og så skal vi have det fikset, sådan så at det bliver fint. Hvis du nu holder den her, så er der, så får vi lige fikset vores marker, så den bliver super fin og alt muligt andet. Vi kunne selvfølgelig godt bruge GPS og alt muligt andet, men jeg har sådan lidt, jeg synes, at det her kalkning og fertilizer, det giver sådan et fint billede af, hvor at man er henne på sin mark. I hvert fald det her kalk her, det gør jeg i hvert fald. Fordi det... Okay, det gav jeg også en kæmpe helligdag. Så er der der. Det går bare super godt med at få lavet helligdag i dag. Ja. Så det er fint. Så der der. Så har vi i hvert fald styr på det. Så slukker vi lige for det. Det kunne godt være, du lige måske skulle overveje at prøve, eller hvad man kører så meget ind i markerne, kan man ikke. Det kunne være rigtig fint, hvis du bare sådan kørte sådan nogenlunde normalt. Jamen, det kan jeg ikke. Prøv lige godt forsøg, fordi det vil være noget mere rart. Både for din marker og for din traktor og alt muligt andet gejl. Så er der, så tror jeg, måske lige bortset fra den der gigaheligdag, eller de der gigaheligdag, vi har fået lavet her midt på vores mark her, at det måske var rart nok lige at få lukket dem af. Og så op her og overad her. Og så den her retning her. Så er der kommet kalk på den der. Så fik vi lige lavet et definitivt tegn også, så det så I godt lige. Så kan vi bytte om på det her kalk. Det koster alligevel en rumchat. Jeg har også funderet over, at vi ikke lige skulle klippe nogle af de der træer, der løber den der retning der, fordi det er lidt svært at se ad, hvor vi er henne i sådan lige udbart.
Jeg tænker, hvis vi nu kører ind sådan her. Jeg er spændt på, hvis vi nu... Ja, hvis vi, ja, ideen den var sådan set, at vi kørte ind her. Så trykker vi lige på I, så popper den op derovre ved siden. Det var sådan set faktisk super fint. Så står den jo sådan rimelig lækkert. Og så kan vi lige trykke på N, så den der den åbnes op. Og så kører vi herover til, og så trykker vi lige på R. Så skulle der gerne komme fertilizer i. Yes, yes. Så der kommer der fertilizer i. Der var 584 liter der. Og så skal vi herover til, og så trykker vi lige på R igen. Så, så skulle der gerne være 2.500 eller andet noget liter i den. Ja, 1.584, så der, det er super fint. Så får vi lige lukket den. Ej, ikke køre ind i dasset, det skal vi bruge. Sådan, og så kan vi vel... Jeg satser på, at vi kan sprøjte fertilizer på den nu, fordi vi sprøjter jo fertilizer på. Der var kommet fertilizer på marken inden, så den havde allerede på nuværende tidspunkt, så har den jo allerede det første level fertilizer. Og jeg kan ikke huske, at... Jeg mener altså ikke, at vores... jeg mener altså ikke, at vores... den her... Den der, det kan godt være, at den giver fertilizer, den er bare mega dårlig til lige at huske op på. Ellers er det fordi, at vi jo selvfølgelig har kultipløjet hele området, ligesom vi også har kultipløjet alle de andre marker. Så derfor, at de allerede nu er fertilized en lille smule op. Så jeg tænker sådan set, det er okay. Men jeg tænker, at det er vokset op i den her første pind her. Den første stadie. Så derfor så tror jeg faktisk godt, at vi kan give den noget fertilizer. Det får vi selvfølgelig et fint billede af lige om straks, når vi nu rammer ind her. Nu skal vi se, om vi kan... finde det spor en gang til. Jeg tror nok, at det var det her spor her. Det er lidt svært at se, faktisk. Men du kan selvfølgelig bare lige tage de der julespor, som er dejlige her. Kan du bare tage dem? Jo, det var da en god idé. Så tager vi lige de der julespor der, og så trykker vi på B en gang til. Så er der der, så bliver der sprøjt fertilizer på marken. Så er der, så kommer der fertilizer på. Så er, der, så er vi på dobbelt fertilizer level, og vi er på kalk level, og vi har forsået marken. Og så skal vi lige omkring her, og så skal vi have fundet, der var også også nogle julespor og cirkus her. Er det ikke julespor, der er der? Ja, så rammer vi bare lige, prøver lige, så vi kan ramme ind her. Vi kunne måske eventuelt prøve at overveje at slukke lyset. Så er der, det hjælper faktisk en lille smule, og så kører vi ellers bare derud af. Så er der, så kommer der fertilizer på marken, så får vi fikset den her, sådan, så den bare bliver super duper optimal. Så er vi rimelig godt kørende. Så er vi ret godt kørende. Husk at bremse for... Okay, det går rimelig ringe med at køre i dag. Se, vi missede lige en plet op i den anden ende. Men det gør jo sådan set faktisk meget fint billede af, hvor meget vi er. Jeg ser, det er sådan lidt småplet. Jeg ved ikke lige, hvorfor den gør det. Sådan lige umiddelbart. Og så giver vi også lige det her ukrudt, og det får også lige lidt... Sådan der. Og på hjørnet her. Super. Så er det hele fået sig en omgang fertilizer. Så har den fået sig en gang fertilizer, og den har fået sig en omgang kalk, så burde den være sådan set være rimelig okay. Vi skal lige hoppe ud af den her. Jeg tror ikke helt, at vores... jeg tror også ikke, at den er helt okay, den her. Man kan godt se, at den siger, at der er ikke, at den er 66% fertilizer, og den mangler ikke, der mangler ikke noget. Jeg tænker, at hvis vi løber ind i den her ind her. Ja, så er der 15-20-64% ukrudt lige der. Men det har også været lidt voldsomt at skulle købe sig en sprayer for lige at spraye sådan en lille bit hjørne der. Altså jeg er sådan lidt, jeg kan ikke rigtig finde ud af, om det er en god dag eller om det er en dårlig dag at køre og arbejde med herbicides og sådan noget ting. Så det må vi lige finde ud af. Vi prøver lige at køre op til den her mark herovre, fordi det vil jeg godt lige teste. Fordi den har vi selvfølgelig ikke rigtig gjort noget ved, men altså der er en sti her, men jeg tænkte, det kunne være fint nok lige at, måske lige at få den rettet lidt an, sådan så at vi måske havde lidt nemmere ved at se ad, hvor at, vi var henne sådan rent, og vi sådan kom kørende, fordi at når man kører, det er mørkt, altså det bliver mega meget mørkt, det kunne vi godt. Så er jeg så bare spændt på, ad, om den tjekker ind inde på kortet bagefter, eller om den ikke gør det. Så det finder vi også lige ud af. Så er der så... Okay. Okay, hvorfor gad den ikke godt det? Nå, vi skal lige gemme. Der er selvfølgelig også lige et tjek. Det er selvfølgelig også lige noget, man lige sådan lige skal huske at fikse en gang imellem. Det gik jo sådan set faktisk fint nok. Det vil sige, at når vi så engang får sået vores kartofler, så er det her super duper. Jeg ved ikke lige, hvorfor den ikke vil sprøjte på det der. Vi prøver lige at køre, den her retning her.
det der demo ikke blive fertilized. Okay, det forstår jeg så ikke noget som helst af. Hvad sker nu med det? Så er der en afsted med os. Lige lidt for meget ved siden af. Det var ikke så godt. Sådan, så kommer der fertilizer på det her stykke her. Yes, yes. Der kom ikke sådan nogle sjove firkanter den her gang. Tre. Der kom ikke sådan nogle sjove firkanter den her gang. Det var sådan set okay. Jeg ved ikke lige, hvorfor der lavede der firkant dernede den anden der. Det forstår jeg ikke, det havde lagt. Men det ved jeg ikke lige. Det ved jeg ikke. Så må vi give den noget fertilize på et andet tidspunkt. Hvis at det er noget, den sådan, okay, det går bare helt vildt mega meget galt lige i øjeblikket. Men det bliver da fint. Det bliver fint. Det ser ud som om, at vi sådan har nogenlunde styr på det. Sådan, jeg sagde sådan nogenlunde styr på, og her var kodeordet så selvfølgelig nogenlunde styr på. Joink. Så der, så har vi fået styr på det også, og så kører vi herover til, og så får vi også lige den her stripe her, den får også lige så. Zip. Så er der, så var den også fertilized fuldt ud, dopsly og lopsly. Så er der, så kan vi køre ind. At der står et træ, så er du lige ved at knalde ind i det. Hvordan synes du selv, det går, Kasker? Det ved jeg ikke lige helt. Ikke sådan specielt heldig. Nej, det har du faktisk fuldstændig korrekt i. Så hvis vi nu rammer det her den trin her. Og jo, vi har masser af access to this piece of land. Nu lavede den en firkant mere. Det er meget kægt, at den laver sådan nogle firkanter. Det er nok fordi, at det er sådan nogle hjemmelavet marker, så jeg ved ikke lige helt. Det skal nok også gå hen og blive interessant, når vi skal i gang med at høste, hvis at den laver sådan nogle sjove firkanter. Nu må vi se til, om vi kan så kartofler over i det der område, der er over på den anden side. Men sådan her, så burde den her mark her også være sådan rimelig good to go, sådan efter sådan her lige om straks. Så jeg tænker sådan set faktisk, at det er fint nok. Så får vi lige vendt kalorier, og så trykker vi på den der en gang til, og så satser vi på, at det var ikke helt godt nok. Det var ikke helt godt nok, så er det bedre. Så fik vi fertilize det her stykke mark også. Så burde det jo sådan set være rige. Altså den er så på dobbelt. Fertilize er ligesom den anden kartoffelmark derovre. Og den der over, den er så fuldt ud fertilized. Det er sådan set rimelig lækkert. Eller så er den her også fuldt ud fertilized. Det må vi lige kigge til. Der kigger vi lige til lige når vi er færdige med at køre og gøre det her. Whoopty, så er der der. Fordi den her, den var fuldt ud. Den her over, den tror jeg også, så er der der. Så er det væk. Jeg ved ikke, hvorfor det er, at den laver de der firkanter der. Hvis der er nogen af jer, der har en god forklaring til, hvorfor det er, at den laver firkanter, så må I selvfølgelig rigtig gerne skrive det, så kommentar lige her nede under videoen. Fordi så har vi det som en mindel til næste gang, men jeg tænker, at det har noget at gøre med, at det er en hjemmelavet mark. Som sagt, så har vi hele det område herinde, og det jeg har tænkt, at vi skal gøre med det, det er selvfølgelig, at vi skal have fældt de sidste træer, og så skal vi have kørt dem i savværket, så vi får noget indkomst på den måde. Men for ligesom at få noget tilbage igen, så skal vi selvfølgelig have plantet en ny omgang skov, sådan lige umiddelbart. Alternativt så skal vi finde ud af, om det er på den her side her, vi skal have sat nogle dyr, eller sådan noget af den stil. Sådan lige inden vi kan begynde at lave noget med dyr, så skal vi selvfølgelig have styr på, om vi har. Altså vi skal have lavet sådan, så vi kan lave noget græs, for eksempel, så vi kan få lavet noget hø. Så derfor så bliver vi også nødt til at finde ud af, hvor er det henne af, at vi skal have investeret os i mere land. Men jeg tænker, at det med, at vi får fældt nogle træer, det tror jeg, det kommer til at gøre, at vi får lidt bedre styr på det her med, at vi får lidt bedre, vi får lige lidt flere penge ind på kontoen og sådan ting. Og nu her, nu skal markerne jo reelt set sådan set bare stå og småpasse sig selv. Vi skal lige selvfølgelig lige sørge for at holde øje med, at der ikke kommer for meget ukrudt på dem. Vi skal sørge for, at det ser ud som om, at det er sådan et rimelig okay sted. Jeg vil gerne, at det kunne være mega fedt, hvis vi kunne sætte et hus her, men jeg tror, at der er sådan nogle bokser, som gør, at vi ikke rigtig kan gøre det. Så jeg tror ikke, vi kommer til at skal sætte nogle hus, sådan lige umiddelbart. Og derudover så skal vi selvfølgelig have forlænget vores hegn her en lille bit smule. Og jeg tænker også, at vi måske med fordel kunne begynde, selvom ikke vi måske skulle have lavet en vej, der gik den her vej her forbi her. Så må vi eventuelt finde ud af, om vi måske skal
kunne være så kikke og så plante en række, altså lave sådan en lille lund eller et eller andet, som vi måske kunne sætte nogle træer, der kørte i den her retning her, hen langs med marken her. Så har vi stadigvæk et område, vi kan køre og vende på med vores majtasker og med vores traktorer, men så får vi også en ny række med træer, og så får vi ligesom hegnet en lille smule ind herinde sådan med noget naturfold, og vi får også en lille sti, vi kan godt lave en sti op på den her, ligesom vi også har en sti over på den anden side. Jeg ved ikke hvad, sådan så vi måske kunne sætte, altså vi får sat noget hegn, der kører af videre i den her retning her. Og så skal vi have sat et eller andet over på den anden side herovre, sådan så vi ligesom får lavet vores egen lille have her, eller sådan noget stil. Og jeg har allerede en idé til, hvad der er, vi skal have sat op herude. Og det må vi lige se til, hvordan det kommer frem til, når vi kommer dertil. Det kan også være, at vi skal have flyttet vores flagstang, men nu står der selvfølgelig der. Der er nogen, der kom til at poppe, det er super smart, at vi har sat et dannebrogsflag her, fordi så var der jo risiko for, at der vores kære onkel John, han eventuelt vidste, at det var her, Carsten Kramer, han var. Jeg tror altså ikke, han kommer helt herud. Vi er ude på absolut bøgelandet, og hvis inden han når at komme helt herud, der er ikke nogen, der ved, at jeg er herude, ikke gang fruen ved, at jeg er herude. Der er kun, altså udover jer, så er der jo ikke så mange andre, der ved, at jeg er herude, men jeg går ud fra, at I holder tæt med jeres information. Så jeg tror ikke helt, at han kommer ud af, og flaget er ret lækkert at have som et pejlværk til, når vi ligger og kører rundt. Godt, vi skal over have fundet vores kartoffelsåmaskine. Den holder lige herovre, og så må vi i gang med det. Sådan lige umiddelbart, så tænker jeg faktisk, at vores marker er sådan rimelig godt op at køre. Jeg tror, de er klar til det, de skal være klar til, sådan lige umiddelbart. Jeg er lidt spændt på den der hvide firkant, der er nede i den anden ende, og så ved jeg faktisk ikke lige, hvad retning, der vil være den mest smarte at så kartofler på den her mark her. Hvis jeg skal være helt ærlig. Kan du ikke tage fat på den der kartoffelhøstner? GPS is not activated. Det ved jeg da godt. Jeg har ikke tændt for noget som helst endnu. Vi kan eventuelt en forlæg. Den er på den der side der, så jeg tænker, vi slår lige den ned. Fordi det giver måske en meget fin mening. Selvom at vi selvfølgelig godt kan slå GPS'en til. Så giver det måske en meget fin mening at have den med også. Så kører vi lige herop til, så skal vi lige have fyret op for GPS'en, og så skal vi søde kartofler på det her stykke her. Men inden vi gør det, så skal vi selvfølgelig lige kigge på marken. Det ser ikke ud som om, at den ikke har registreret, at der ikke er kommet fertilizer på det der lille hvide plet, der var herover. Og heller ikke på den der, der ser heller ikke ud som om, der er noget. Der er godt nok lige lidt kalkhæld i dag, men jeg tænker, det går nok. Men det ser ikke ud som om, at den der plet, der er derovre, den er ikke rigtig registreret herinde på kortet, og den der hvide plet, der var over på den anden mark, den er heller ikke rigtig registreret. Så jeg ved ikke lige helt præcis, hvad der er, at den har gang i, sådan lige umiddelbart, hvis jeg skal være helt ærlig. Så fik vi lige sat det første af. Så skal vi have tændt for den der, og vi skal sjovt nok også lige jage den ned. Så er den der, så er den også nede. Så kan vi godt begynde at køre og så de her kartofler her. Okay, der skal lige være lidt længere afstand. Vi har kun kørt 14,69. Så er der, nu har vi kørt dem alle sammen, og så skal vi lige trykke på den der, og der skal vi lige have auto width på. Så er der, så burde den være sådan set være rimelig okay til at køre, og så kan vi trykke på Ctrl X, og så trykker vi på, så kan vi måske godt bare lave den der op igen. Nå, skal huske at blive inde i traktoren, ellers hjælper det ikke noget. Så er der, så kan vi godt køre. Så er der, så får vi sået kartofler igen. Og det skal nok gå hen og blive godt det her. Jeg tænker, det bliver en lille smule dyrere i kartoffelsåning i den her omgang her, men jeg tænker sådan set faktisk, det er okay. Så har vi fået så kartofler, så alle vores marker reelt set faktisk rimelig okay, godt kørende. Det tænker jeg sådan set, det er rimelig lækkert. Så skal vi lige have jævet den der op igen, og så skal vi lige have vendt kalorier. Så. X og V og 3-tal. Sådan der. Så burde det her jo sådan set blive rimelig okay. Hvis den så gør det hver fjerde gang, så bliver der alligevel rimelig mange, det bliver rimelig mange sprøjtespor, for at være helt ærlig. Så det kan godt være, at det er sådan super fantastisk, eftersom at vi i teorien ikke rigtig skal køre mere på den her mark, før vi skal høste dem. Så spørgsmålet var vel i teorien, at man skulle slå det der fra, sådan lige umiddelbart. Det må jeg lige finde ud af. Så hiver vi lige den der op. Og så kører vi fremad igen. Alt X.
og så 3-tallet. Og så trykker vi på V, og så trykker vi på 3-tallet, og så går vi i gang med at så igen. Sådan der, så kommer der flere, der kommer... Altså, jeg ved faktisk ikke, hvor mange kartofler... Jeg ved faktisk ikke, hvor mange kartofler, vi får ud af det her, men jeg tænker, det bliver okay. Jeg tænker, det bliver rimelig okay. Og jeg tænker, når vi kommer der til, når vi skal i gang med at høste dem, at så bliver det sandsynligvis liset træ. Og sådan lige umiddelbart, så er vi også på det sted, hvor at jeg tror, at vi rent faktisk tjener penge. På, i hvert fald på vores vindmølle tjener vi penge. Men vi skal også lige have fundet nogle alternative metoder til, hvordan vi kan tjene penge. Lige pt. Er det jo ikke sådan en super fantastisk solskinsvær. Vi skal lige hoppe herind, og så skal vi lige have fingrene i den der. Og så tager vi, det her, det var i går, der købte vi godt nok noget værktøj. Vi har købt nogle nye bygninger. Vi har købt running cost på en penge. Og så har vi nogle property maintain på 45, og så havde vi en indkomst på 1924 på vores, vindmølle. Så sådan teorien, indtil videre, så har vi tjent. Så vi har købt 575 penge lime, og så har vi købt, i går der købte vi jo frø til vores kartofler, der har vi brugt 3.254. Og nu har vi tjent indtil videre, 1.596 penge på vores vindmølle. Og så kommer der sandsynligvis en property maintain på ca. 45. Og så ved jeg ikke lige ad, om der kommer noget virtual running cost. Men jeg tænker ikke, at der er så meget, vi skal have bygget. Fordi nu er vi jo sådan set bare lige i gang med at køre så. Og det næste, vi skal i gang med, efter vi er færdig med at køre så på den her marker, det er jo så, så skal vi i gang med... ikke det der spor der. Det her spor her. Tak. Så skal vi jo i gang med at have kigget på nogle... på de der træer, sådan så vi får fikset det også, sådan så det også bliver okay. Sådan lidt umiddelbart, så synes jeg måske, at den laver lidt for mange sprøjtespor, hvis jeg skal være helt ærlig. Og marken ser, så skal vi lige kigge den der, sådan der, det begynder at se sådan rimelig okay ud. Det er det, der irriterer mig mest med, hvad skal man sige, men når man laver sin egen mark og sådan nogle ting, så det er, at man ikke får den, hektarplads eller sådan noget, det får man ikke rigtig med. Det skal man sådan gætte sig en lille bit smule frem til, og det synes jeg, det er mega svært at gætte sig frem til, hvor meget man rent faktisk har på sin mark, eller hvor stor ens mark den sådan set er. Nu kan vi selvfølgelig lige om lidt, så kan vi jo tælle, hvor mange baner vi har kørt. Indtil videre har vi kørt 4 baner. Den her 3 meter, så 4 gange 3, så det er lidt 12 meter, vi har kørt. Og det giver så sådan lidt, men hvor langt der er noget i den anden ende, det ved jeg ikke, så skal vi jo i gang med at så i den anden retning. Og så kan vi tælle, så har vi længden på begge sider, og så kan vi regne ud, hvor mange hektar vi har på vores mark. Men det synes jeg måske også, det er sådan lige lidt i overkanten, og meget kompliceret måde at regne ud, hvor mange hektar der rent faktisk er på en mark. Men jeg ved ikke, hvordan man ellers sådan lige umiddelbart skal regne ud, hvor mange hektar der er på marken, fordi det tal vi får, det er sådan set lidt det samme. Og jeg er lidt bange for, at hver gang, at vi laver en ny mark, at vi den så bare adder dem til det hele, fordi alle markerne er marken på 23. Så det er sådan lige lidt... Og vi kan ikke rigtig gå ind og nummerere vores egen marker, sådan lige umiddelbart. Det kunne ellers være super fedt, hvis man kunne det. Det kunne være rigtig lækkert, hvis man kunne få lov til at gøre sådan noget. Jeg tænker sådan set bare, at jeg bliver færdig med det her, så noget af kartofler, og så er vi færdige med at så kartofler, og vi er i hvert fald færdige med at lave marker på det første af vores områder her, og så har vi helt styr på det. Så er det jo så bare, hvad skal vi så finde på, hvad skal vi så lave fra nu af og så frem til, at vi skal i gang med at høste dem en gang til efteråret. Det skal vi lige finde ud af. For det første, så skal vi, tænker jeg, at vi skal i gang med at kigge på alle de træer, der er her. Så der kommer nok til at være en del afsnit, hvor vi skal køre og fælde træer, og hvor vi skal køre og prøve, som ikke vi kan finpuste sådan nogle ting. Så vi skal selvfølgelig lige have shine det der område over i nærheden af vores hovedgård en lille bit smule op. Det glæder mig faktisk helt vildt meget til at komme i gang med. Jeg har været ved at finde nogle mods med hensyn til bygning og sådan noget andre ting. Så vi kan lave det lidt fedt. Og det håber jeg selvfølgelig, at I også er med på, at det er det, der sådan ligesom skal ske. Fordi det bliver I tvunget til at være en del af. Det glæder mig faktisk en lille smule til at komme i gang med at få lavet.
Derudover så vil jeg også sige, at så er der kommet en ny serie her på min kanal, og jeg håber virkelig, virkelig, at I skulle få lyst til at sætte jer ned og kigge på den. Der er kommet nogle forholdsvis lange guides i forhold til Crusader Kings 3. Crusader Kings 3 kommer nok til at være sådan en serie, som kommer til at køre løbende sammen med Farming Simulator 2019, fordi det er min helt nye store passion. Det er Crusader Kings 3. Det er et strategispil, som er... Det har ændret mit syn på strategispil, og det glæder mig helt vildt meget til. Der er jo selvfølgelig også noget med hensyn til Wasteland 3, som også er et helt sprit nyt spil, hvor vi er i gang med at lave en ny play, eller hvor vi er i gang med at lave en let's play på det. Og det håber jeg naturligvis også, I gerne vil være en del af. Og hvis I gerne vil være en del af alle de der ting der, så skal I jo endelig huske at trykke på den der lille røde knap, hvorpå du står abonner på. Og når I har trykket på den lille røde knap, hvorpå du står abonner på, så skal I også huske at trykke på klokken lige ved siden af, fordi så får I nemlig en information, hver gang at der kommer en ny video fra min side af. Og jeg vil også på jeres YouTube main page se mine... vil jeg også poppe op som jeres som sådan en favorit og sådan nogle ting. Så er I nemlig sikker på, at I ikke kommer til at misse hverken den ene eller den anden form for let's plays her fra mit side af. Og så håber jeg, at naturligvis, hvis I har nogle kommentarer, eller hvis I har en idé til, hvordan vi eventuelt nemt kunne regne ud, hvor mange hektar vi har på de forskellige marker, så er I selvfølgelig rigtig hjertelig velkommen til lige at komme med dem. Fordi min idé, jeg ved ikke, det, jeg synes, det virker mega besværligt. Fordi at det kommer, så kommer vi først til i sæsonen. Altså, når vi kommer til sæson 2, eller år 2 til at finde ud af, hvor mange hektar sådan en mark her den er, fordi indtil videre så har vi kørt 8, men hvis vi løber herind, så kan vi se, så den her mark her, den er 6,5 eller 9,4 hektar, hvis vi løber over til den anden mark herovre, og den fortæller godt nok, at den har sået kartofler på, at den er 100% fertilizer. Det er jo super fantastisk. Hvis vi så løber over til den mark, der er lige over på den anden side herovre, så er den sjovt nok også 6,94 hektar. Og det tror jeg ikke på, fordi de er ikke lige store. Fordi den fylder nærmest det meste. Den der ender, den fylder bare sådan en lille bit plet. Men den mark, der er derovre, den er sjovt nok også 6,94, og den er altså mindre end den her mark. Altså det, jeg ved ikke, hvordan vi eventuelt kan regne ud, hvor mange hektar en mark den er. Så hvis jeg har en idé til, hvordan vi regner det ud, så er I naturligvis rigtig hjertelig velkommen til at komme med dem. Og så tror jeg ikke, der er så meget at sige. Mange tak, fordi I så med. Og indtil næste gang kan I passe rigtig, rigtig, rigtig godt på jer selv og på hinanden. Mit navn, det er Kasper Kramer. Vi ses til mange af Farming Simulator, Crusader Kings 3 og Wasteland 3.